Velkommen til anden aften her i vores begynderkursus her i teknisk analyse og swingtræning. I dag skal vi sparke døren ind til swingtræning. I går der havde vi forudsætningsdagen, lad os kalde den det, hvor vi snakker om risikostyring, hvad er aktier, hvad er forskellen på investering og trading, lidt om hvordan shorter man, ordretyper, maleren, alle de der ting. I dag der skal vi ned og gribe om den tekniske analyse og de forskellige redskaber, vi har der. Så jeg tror, at jeg har fikset PowerPoint i dag. Jeg var godt klar over, at det var lidt noget. Jeg synes, jeg var faktisk ret træt af det i går. Så giv mig lige et tal i chatten, hvis I kan se PowerPointet. Giv mig et total, hvis I kan se PowerPointet, og I synes, det er meget pænere end i går. Eller meget bedre end i går. Og giv mig et tretal, hvis I kan se noget som helst. Det er godt, Rasmus og Søren, er det dejligt. Så kan I også læse teksten, der er på slidet. Det er jo fint. Godt, nu skal I høre. Det vi skal tale om, det er jo de her 8 punkter, som jeg jo viste jer i går. Vi samler simpelthen op der, og vi slap i går. Så vi skal i gang med lige at definere og forstå, hvad er teknisk analyse. Er det bare noget, Peter har fundet på? Noget trylleri og mumbo jumbo? Sådan en billig salgstale, eller hvad er det egentlig? Så kommer vi ganske kort forbi fundamental analyse og andre ting, der påvirker markedet, andre måder, man kan anskue markedet på. Og så går vi ellers i kødet på de vigtigste tekniske analyseting. Og vi tager dem i rækkefølgen af de vigtigste ting først. Trend, support resistance, moving averages og trend inder kanaler. Og ja, jeg hoppede over S-curves. Det er fordi, den tager vi i forbindelse med trend. Og så slutter vi af med nogle swing trading eksempler. Og ligesom i går, så tager vi alt dialogen over i chatten. Så hvis der er noget, så stiller I spørgsmål, så både jeg og Henrik skal nok svare på. Godt så. Så, men lad os se, om det ikke virker. I går, der talte vi om de her ting, som jeg nævnte før. Ordertyper i maileren er metoden. De forskellige mailer, hvad de kan, hvad de ikke kan. Swing trading versus investering. Og det her med fear and greed, og det der rykker markedet. Nu har jeg haft et døgn til at reflektere over tingene. Er der nogle spørgsmål til det, vi gennemgik i går? Eller står det hele klinkende klart? Og hvis der er spørgsmål, så still dem over i chatten nu. Og så fanger vi dem. Hvis ikke andet, så går jeg stille og roligt videre. I typer bare, I skriver bare, og så skal jeg nok besvare spørgsmålene, når de kommer. Hvis ikke andet, så tager jeg til hænder dem, hvis der er nogen, bare kan tage. Så, en masse nye begreber for nogle af jer måske, for nogle andre, så var det repetition. Vi har jo anbefalet medlemmer at komme over og deltage også som en del af det, vi kalder consistency training, som er en repetition af teknisk analyse, som en del af at blive en god, konsistent trader. Det er jo det, vi gerne vil have. Lad os starte med at kigge lidt på teknisk analyse. Hvad er det her for noget, og hvorfor er der en billede af en ældre japaner over i hjørnet? Teknisk analyse, det er en matematisk og historisk analyse af prisudviklingen på et givet produkt. Og på et givet produkt betyder, at du kan anvende teknisk analyse på alt, hvor der er et frit marked på, hvor det er de frie markedskræfter, som påvirker aktierne eller kursen, prisen på tingene. Altså, som vi snakker om i går, i forbindelse med ordertyperne i mailen, hvor der er et bud og et udbud. Jeg kan høre at eller se, at mit internet det er lidt ustabil. Giv mig lige et tal, hvis I kan høre, hvad jeg siger nu, og giv mig et total, hvis I ikke hørte noget som helst af det, jeg lige sagde om teknisk analyse. Godt. Så starter vi bare forfra, Rasmus. Det skal ikke hedde sig. Teknisk analyse, det er en matematisk og historisk analyse af prisudviklingen. Og vi kan bruge den på alle produkter, som har en fri markedskræfter, der bevæger det. Altså et bud og et udbud, og det er det, der påvirker prisen. Så regulerede markeder i mindre omfang. Så det betyder, at det er aktier, det er kryptovaluta, det er futures, det kan faktisk være olie- og mælkepris, og hvad der nu er, der er derude. Og det er jo årsagen til, at vi har den her ældre japaner med herovre. Jeg vil ikke prøve at udtale hans navn,
Jeg prøvede at butche det sidste uge, så det vil jeg ikke gøre den her uge. Men det siges, at han, at det er ham, der opfundet de her candlesticks, som I kan se, det er under ham her, tilbage i det 17. århundrede til at vise prisudviklingen på rismarkedet der, således at han kunne se, hvornår han skulle købe og sælge, og hvornår, ud fra mønstre på de her candlesticks, hvornår det var en god idé at købe og sælge. Og vi kommer meget mere ind på candlesticks i morgen, men mere for at sige, at det her, det er altså, det er en gammel kunst, som ikke er noget, som jeg har fundet på. Det går helt tilbage til 17. århundrede, som jeg lige sagde, japansk rismarked. Og nogle af værktøjerne er historisk funderet. Det kan være vores support resistance, som vi skal snakke om, og andre ting, trendføret også, og andre er matematisk funderet. Det er vores moving averages, hvor der er en udregning bagved den her indikator, vi nu har. Mange af jer kender måske RSI, eller MACD, det er også matematisk funderet, det hedder de værktøjer. Men samlet set, så analyserer de den stemning, der er på markedet. Og det er jo vigtigt, at det er her, vi skelner mellem den fundamentale analyse, og som er virksomheden, dens produkt, ledelse, alt det, vi talte om, og vi kommer til at tale igen lige om lidt. Og den tekniske analyse, det er stemningen på markedet. Det er, hvor tror traderne og investorerne, at aktien skal hen, og hvilken vej bliver aktien så presset. Og det er jo det, den tekniske analyse skal vise. I bund og grund, så bygger det her på en forståelse af den menneskelige psykologi. Så det er lidt sjovt, at vi taler om knastørre tal på et givet produkt, ikke også noget så usexet og upsykologisk som olie eller aktier. Men det, som vi måler med den tekniske analyse, det er rent faktisk den psykiske stemning på markedet for de mennesker, som nu handler de her produkter. Og så er vi helt tilbage til det, vi snakkede om i går. Fear og greed, det er det, som rykker markedet derude. Det er følelser derude. Okay, så teknisk analyse, det handler om markedets forståelse, en forståelse af det marked, vi nu handler på. Som jeg står og har skrevet her under den her chart her, at vi skal forstå den underliggende stemning. Vi talte om det i går. Det er aktionærerne, det er mennesker, der bestemmer aktiekursen, og ikke virksomheden eller Nationalbanken. Og det betyder, at mennesker, de er vanedyr. Så mennesker, de har det med at repetere de ting, der gjorde i går. Og det kan vi jo bare se med os selv, med det vi underviser i. Vi underviser i nogle strategier, og vores tilgang er, at vi bruger den samme strategi, måske endda på den samme aktie, dag ud og dag ind. Og det giver jo selvfølgelig nogle mønstre derude. Men når man har lært at aflæse de her mønstre, så kan man også lære at tage profit ud af de her mønstre. Ja, vi skal også huske på, at mennesker ikke er rationelle, vi er overtroiske og irrationelle, som der står der. Og det betyder, at alt det her mumbo jumbo, som man måske godt kan tillægge den tekniske analyse, det bygger på den her irrationalitet hos mennesker og den her vanedyrstænkning. Og det skal man bare acceptere. Så selvom at et regnskab for en given virksomhed kunne pege på, at aktien skulle i en eller anden retning, så hvis stemningen på markedet og de her vanedyr, der handler den givende aktie, mener noget andet, så er det altså dem, der bestemmer, hvor aktien skal hen, og ikke en eller anden fundamental analyse, der siger, at det her det er den mest rimelige pris i verden for det her glimrende selskab, som tydeligvis skal til månen. Det hjælper ikke en skid, hvis dem, der handler den, de presser prisen ned. Så er det sådan der. Ja, husk, grådighed og frygt. Det er det, der rykker, det er det, der rykker aktien. Okay, giv mig lige et tal, hvis det giver mening, og giv mig et A, hvis det giver mening, og giv mig et B, hvis det er voldsomt overraskende, det I siger. Det er jeg også lige for at tjekke, at I stadigvæk er vågne derude. Det skulle være træls, at jeg allerede her 10 minutter inden har taget jer i søvn. Skulle ikke gøre første gang, men alligevel. Sådan, vi begynder at få nogle A'er, det er dejligt. Godt. Hvem kan så have glæde af teknisk analyse? Vi talte lidt om det i går, og vi repeterer det lige hurtigt i dag. Den fundamentale analyse, den fortæller dig, hvilken aktie du skal købe. I særdeleshed, hvis du er investor. Så går du ud og kigger på, er det en god virksomhed, god ledelse, godt produkt, eller har du overskud, alle de der ting der. Hvorimod den tekniske analyse, det fortæller dig, hvornår du skal købe og sælge. Så
Det der forskellen er i de to. Og fordi at når vi swingtrader, og det er jo det, vi gør mest det i år ved Real Trading, eller daytrader, det også, har vi også nogen, der gør, der har vi i bund og grund ligeglade med en fundamental analyse, for vi har fundet de her aktier, som vi handler i. Det kan godt være de samme 10 aktier, vi handler i hele tiden. Så det, det handler om for os, er at finde ud af, hvornår skal vi ind, og hvornår skal vi ud af aktien. Ja. Så det er traderen, der i særdeleshed er glæde af den tekniske analyse. Hvis du vil trade, så skal du være god til det her. Korttidsinvestoren også, hvis du vil handle de her aktier inden for et år. Hvis du regner med ind og ud af aktien inden for et år, så er det også. Så vil jeg sige, at det er ret vigtigt at kunne den tekniske analyse. Livsinvestoren kan også have glæde af, det var det faktisk det kursus, vi holdt sidste uge, hvor vi kiggede på teknisk analyse til investeringer. Det er fuldstændig det samme, vi underviser i dag. Forskellen er, at hvor vi i dag går ind og kigger på candles, der repræsenterer en dag, måske går vi ned på en hel time, hvis du så aktieanalysen, jeg lavede her tidligere eftermiddag, der var jeg inde og kigge på en time på en af aktierne, for at finde en bedre entry der, eller bedre stop loss, var det faktisk. Det er det, traderen gør, hvorimod investoren, han går så ud og kigger på en uges eller måske en månedsvisning, så hver candle repræsenterer en uge eller en måneds price action eller stemning på markedet. Så fuldstændig samme redskab og samme tankegang med strategierne, samme værktøjer i en teknisk analyse, bare forskellige tidshorisonter. Daytraderen, han går til at bruge 3 minutters lys eller 5 minutters lys. Ja. Ganske kort om den fundamentale analyse. Jeg har ligesom sagt det et par gange. Vi bruger det ikke ret meget. Personligt er jeg ikke super god til det. Det interesserer mig ikke rigtig meget at skulle sidde og læse i regnskaber og gøre mig klog på det ene og det andet, som jeg i virkeligheden ikke er klog på. Det som, når man har gjort det her længe nok, så samler man de vigtige ting op. Hvad laver Apple-aktien nu? Det Apple har her. Hvad er det for nogle produkter, de laver? Er der efterspørgsel på dem? Laver de penge og alle mulige ting her? Så i bund og grund, så er der nogle meget få ting, jeg søger efter i en fundamental analyse. Det er det en sund virksomhed? Ved jeg, hvad den laver? Forstår jeg dens produkt? Forstår jeg, hvordan de, altså, hvad produktet skal bruges til? Har det en rimelig ledelse? Og har de overskud? Har du de her 5-6 punkter, så har du dækket ind i min verden. Så kan man gå ind og analysere yderligere på price earnings og market cap og alle mulige ting, som står herover på Google Finance. Du kan også gå ind på den hedder finwiz.com, og de har alle mulige fundamentale data på alle virksomheder i hele verden, stort set. Så det er bare at gå ind og kloge sig i det. Med beskrivelser af virksomhedens historie og produkt og alle mulige ting her. Rigtig fint. Men i bund og grund, de ting, der står på sliden, er det, som man vil fokusere på. Og som der står allernederst, ikke rigtig vigtigt for swingtrader, vi er inde og ude af aktien så hurtigt, at det her ikke rigtig får impact på de aktier, vi handler. Okay. Jeg holder lige en pause. Så var der hul i nettet igen, men det er ok. Jeg sagde ikke noget, dengang der var hul i nettet, så det er jo fint. Jeg får en advarsel, så jeg håber lidt på, at advarslen kommer, når der er et hul. Men det er fint. Jeg var ved slutningen alligevel. Godt nok. Giv mig lige et tal, hvis forskellen på fundamental og teknisk analyse, hvad vi skal bruge det til, giver mening. Giv mig et spørgsmål, hvis I har behov for at stille det. Og det gør I altså bare. I skal bare stille spørgsmålene. Det er derfor, vi er her, for at besvare det derude. Og de her ettaller og bogstaver, det er i virkeligheden lige for at bekræfte, der er hul igennem, og det jeg siger, det er ikke fuldstændig mumbo jumbo. Jeg er helt med på, at jeg taler hurtigt, men det er jo, som I kunne se i går, så gik vi jo 7 minutter tid der, fordi at der er så meget, der skal nås, og vi brænder så meget for det her. Jeg ved ikke, om det fremgår af mit kropssprog og mit toneleje. Okay. Teknisk analyse, fundamental analyse, det er en ting. Men der er en anden ting, som i særdeleshed i år har præget aktiekursen. Og det er nyheder. Og det er jo i bund og grund psykologi, men det er psykologi, som vi ikke kan måle med den tekniske analyse. Som jo er historisk og matematisk bestemt, så er nyhederne. Det kan være noget, der kan smadre selv den bedste analyse. Og det er jo derfor, man skal vide. Man skal lige have et øje på, hvornår er det, at Federal Reserve i USA, vi handler rigtig meget på det amerikanske marked, derfor tage fokus på dem. Det kan lige så godt være, den europæiske bank, eller nationalbank, eller alle mulige andre, kommer ud med
med diverse nyheder om arbejdsløshedstal eller non-farm payrolls i USA eller rentesænkningsnyheder og recession og inflation og præsidentvalg og krig i Ukraine og sagsanlæg mod Google og alle de der ting, som kan sparke benene væk. Eller Elon Musk, der tweeter noget åndssvagt og gør noget ved Tesla-prisen. Og derfor nogle gange også andre virksomheder også. Så nyheder, selvom jeg ikke investerer, så følger jeg med i diverse investor-podcasts, for de fortæller ofte, hvilke nyheder kommer der, og hvad er nyhederne om aktierne. Og så kan man der er en lille forklaringskraft i, hvorfor bevæger de sig sådan lidt uregelmæssigt i forhold til det, der som er forventet. Jeg er ret meget glad for, altså hver eneste morgen på vej til arbejde, der lytter jeg til Børsens morgenbriefing og Euroinvestors morgennyheder, tror jeg, de hedder. Det er de her 7 minutters update på podcast visionen der, og så er jeg egentlig helt med på, hvad der skal ske derude. Børsen er den selvfølgelig den mest lødige, men Euroinvestors morgenpodcast er faktisk også fin. Inde på TradingView viser jeg i morgen, altså vores analyseværktøj, der er der også en tab nederst, som giver dig nogle nyheder. De har faktisk lige tilføjet en ny, så der er 2 tabs med nyheder på aktien. Det er faktisk ok. Inde på din mailer vil du typisk også kunne gå ind og finde nyheder om aktierne. Jeg får lystigt mails fra Saxo Bank cirka 3 timer efter, at en eller anden event er sket, og aktieudviklingen den er sket. Så vær lige opmærksom på, at en mailer, som burde være helt up to date og komme med nyhederne med det samme, de er så gerne 3 minutter forsinket, eller 3 timer forsinket, og i min verden, så betyder det, at min mulighed for at handle på det, den er overstået. Men ellers igen, som jeg sagde før, Google og Yahoo Finance er også fine til at gå ind og finde nyheder, i særlig grad om de større amerikanske aktier. Vær varsom med Millionærklubben, med Facebook-sider. Vi kommer også ind på det senere, som godt kan give et skævt billede, men det tager vi lige om lidt. Men husk du på, bare fordi du ikke går i panik over en stor markedsbevægelse, betyder det ikke, at de andre ikke gør. Og når de andre de går i panik, så rykker markedet sig. Og så kan det godt være, at vi bliver tvunget til at reagere. Det kan godt være, at vi bare bliver stoppet ud, og så er det bare mega træls. Altså et godt eksempel, det var fra 14, eller i starten af august, da japanerne de hævede renten, og så var der en hel masse af de her yen carry trades, tror det hedder, som blev lukket, og det påvirkede jo hele aktiemarkedet i verden over med kæmpe dyk, og der var rigtig mange stop loss, der blev ramt, eller måske endda hoppet over, som vi snakker om i går, så det er en af de der få events, hvor det vil ske. Så kan vi til gengæld se, at vi kommer hurtigt op igen. Okay, vi hopper videre. Vi skal i gang med teknisk analyse. Endelig sker det her. Næsten 2 timer inde i kurset om teknisk analyse, skal vi til at tale om teknisk analyse. Det er også på tide. Det første, vi skal kigge på, det er trend. Og det er også det vigtigste. Hvis du har en forståelse af trenden på aktien, så ved du, i hvilken retning du skal være i aktien. Vi snakkede om shorting i går, og når jeg taler om trading i dag, så taler jeg om, at vi kan handle i begge retninger. Velvidende, at de fleste begyndere, og de fleste danskere i særdeleshed, helst vil handle bullish, altså at vi vil købe aktier og sælge dem, når kursen er steget. Og ikke så meget med at shorte, købe en CFD og vente på, at aktien den falder, så vi kan sælge den igen. Men vi tager udgangspunkt i begge to, fordi vi kan tjene penge begge veje, i særlig grad, når man bliver lidt mere drevet. Så vi skal kigge lidt på, hvad er det her trend for noget, og hvordan finder vi den? Det sidste er faktisk det vigtigste. Vi har en regel, der hedder, the trend is your friend. Hver eneste gang, at du prøver at gætte en bund og en top, så skal du huske på, the trend is your friend. For det kan man ikke. Det er ret umuligt at vide, hvornår vender aktien. I særlig grad, hvis vi snakker, vi er i nær all-time high, som vi kan se på Micron Technology, som vi har herovre fra tidligere i år. Så lad være med at tro, du kan gætte bunden, lad være med at tro, du kan gætte toppen på en tur op, og derved sagt, lad være med at tro, at du kan ramme bunden og købe der, og tro, at du ved præcis, hvor du rammer toppen og kommer ud der. Vi vil undervise dig lige om lidt i nogle værktøjer, der kan hjælpe dig med at spotte bunden og toppen, før du kommer til den, men der er ikke noget, der er helt sikkert. Og lad være med at gå efter, at du kommer ind lige på den perfekte bund og ind på den perfekte top. Hvis det sker, mega,
Mega tillykke til dig. Det er nok højst sandsynligt mere held end det forstand. Men ikke desto mindre. Nå. Vi har tre metoder til at vurdere trend på. Der er den simple, så er der moving averages, og så er der S-curves, og dem går vi igennem lige om lidt. Den første, det er den simple. Og den simple er i bund og grund, at vi kigger på det her chart, vi har foran os her. Det er Apple jeg tror faktisk, det er Apple på en uges visning, eller det er på en daglig visning, fra ja, det må være februar 23 og frem. Jeg er faktisk i tvivl, men det tror jeg faktisk, det er. Og her kan vi se, at hvis vi starter i nederste venstre hjørne og slutter i øverste højre hjørne, så er aktien bullish. Så går vi opad, så er det i den retning, vi skal handle. Så vi skal ikke prøve at gætte, hvor er toppen, så jeg kan shorte her, og så tager jeg en tur ned. Lad være med det. Så det kan man ikke. Så hvis aktien den køber opad, så køb aktien og tag den op. Og lige præcis en aktie, sådan en fin trend her, den vil jeg ikke have nogen problemer i. Hvorimod en aktie i den her trend, det er det, vi kalder en parabolisk trend. Og det er en aktie, der er gået fra en sund, bullish, opadgående bevægelse, til nu er den ramt af hysteri og nyheder og alt muligt andet, hvilket betyder, som ammen i svømmehallen, at når vi kommer op og bliver ved med at skubbe overtime high, så var det ikke længe, så tager vi en ordentlig tur ned, og regn altid med, at den tager en 50% tur ned fra toppen. Og der er rigtig, rigtig mange begyndere, som kigger på aktien og holder øje med den og tænker, nu skal jeg snart ind. Og nu kommer vi så her til de her lys her til allersidst og siger, nu er det bekræftet. Trenden den er også i den grad bullish. Jeg tror, den fortsætter til månen og aldrig tager en stopper. Så nu køber jeg aktierne her. Og når det sker, så kan du se, så kommer der højere volumen hernede. Det er en helt anden lektion i vores fortsætterkurs. Når det sker, så er vi i nærheden af toppen, og så vil den højst sandsynligt reteste 50%. Lad være med at være de noobs. Lad være med at købe på en parabolisk aktie, der er på vej. Vi har for øvrigt set det på Bavarian Nordic og en hel masse andre danske hype-aktier for nylig, at de har gjort de her ting her. Okay, det var lidt om en sund trend og en usund trend. Den næste måleenhed, vi har for at finde trenden, det er moving averages. Og det er de her fem linjer, jeg har tegnet her. Jeg har altid de her fem linjer på mit chart. Og den bruger jeg til forskellige ting. Den lyseblå øverste, den der ligger tættest på aktierne, det er 10 exponential moving average. Det vil sige, at det er det eksponentielle glidende gennemsnit målt over 10 lys. Den næste, det er 20 exponential moving average. Altså det eksponentielle glidende gennemsnit på de sidste 20 aktier. Og der kan se, at så kommer den lige et hug væk. Det næste, det er så 50 EMA. Altså, ja, I har fanget den. Og de to hernede, det er 100 og 200 moving average. Altså ikke eksponentielle, men bare glidende gennemsnit på de sidste 100 aktier. Eller 200, ikke aktier, men dage. Eller 200 dage. De her i sig selv, når aktien er over dem, i særlig grad, når de er over 50 EMA, 100 og 200 EMA, så er vi i en bulltrend. Så er vi i en bulltrend. Og ligger vi og ruder rundt under 100 og 200 EMA, så skal vi være varsomme med at tage en bullhandel. Sådan godt. Og jeg er helt med på, at der er et antal strategier, som omtaler, når nu aktien er forskellige tidshorisonter, moving average på forskellige tidshorisonter, de krydser hinanden, så har vi death cross og alle mulige andre ting der. Det underviser vi ikke så meget i. Det er nogle andre strategier, som man altid skal finde ude på YouTube, hvis man mener, at man vil handle det. Moving averages, super gode til at finde trend. Den sidste er faktisk den, vi bruger allermest. Og den har noget med S-curves at gøre. Og S-curves er de her naturlige bevægelser, der er på aktien på alle tidshorisonter. På alle tidshorisonter. Så den her lidt større tur ned, vi ser hernede i bunden, hernede i marts, det var på en uges visning. Der var det måske bare en retest, der sagde sådan noget. Og inden for det lys der kan det være, at der har været ind til flere af dem her på en times visning. Så de er der på alle tidshorisonter. Og det er de her naturlige bevægelser, som kommer, når folk de køber aktierne, tager profit, presser prisen ned, køber aktierne, tager profit, og
I kan se, at de kører hele vejen op. Stille og roligt, naturlige bevægelser. Okay. Giv mig lige et A, hvis simpelmetoden, moving averages og S-curves-metoden giver god forståelse for, hvordan vi kan afkode trend noget. Vi skal nok komme ud og øve det. Det gør vi i morgen. Og igen, i stedet for at skrive et B, så skriv I, hvis I har et spørgsmål i en kommentar eller et andet. Så svarer vi gerne. Men det er simpelthen vitalt, når nu man går til en aktie. Det allerførste, jeg altid analyserer det her, også set på min aktieanalyse ude på YouTube, det er, hvad er trenden? Er trenden en bear trend, så køber jeg ikke aktien. Ikke til en swing trader. Men mindre der er nogle helt særlige ting, der sker. Der er hul i nettet. Der er hul i nettet. Jeg er med på det. Det er godt, at I lige siger til. Jeres besked kommer lige lidt hurtigere, end den, jeg får her på skærmen. Okay. S-curves. Jeg har fortalt om det. Det er de her naturlige bevægelser, der kommer, når aktien den købes og sælges. De forekommer på alle tidshorisonter, som jeg lige sagde. Så du kan gå ind og finde dem fra 1 minuts candles og op til måneds candles. De er der alle sammen. Og det er derfor, at forståelsen for de her S-curves, de er, som der står her, det er nøglen til at forstå markedet. Og det er faktisk lige før, det er en underdrivelse. Det var da jul af en brun farve, jeg har fundet her. Det er sådan, det er. Forstår du at læse de her S-curves, så ved du også godt, at når nu vi har haft måske en parabolisk bevægelse op, så er det ikke her, vi skal købe. Så skal vi bare vente til den retester de 50% ned, og så køber vi hernede, og så venter vi til næste tur. Og når du så har nogle candlestick-tegn, som vi kan snakke om i morgen, begynder at komme, så sælger vi, og så tager den en tur mere. Det er lige præcis det der swing trading, det går ud på. Læs aktien på den tidshorisont, du nu ønsker. Så det her, det virker på 15 sekunders lys, og det virker på årslys. Det var meget grimt af. Det var faktisk en modsat af der med årslys. Det virker på alle tidshorisonter. Der er de her S-curves. Og hvis man forstår at være tålmodig og finde ud af, hvor skal jeg ind, det gør du allerede på vejen op her, så gælder det bare om, at du planlægger, så skal jeg ind her. Og det kommer vi til at snakke om i lidt med support resistance. Og så kan du sætte handlen op i din mailer og gå fra computeren, gå ud og leve dit liv. Og så kan det være, afhængig af din tidshorisont, at der går nogle minutter, nogle dage, nogle uger, og så siger det penge, order filled, og så er du på filled lige præcis der, hvor du gerne vil. Og så går det lidt tid, og så gør aktien præcis det, du bad den om. Fordi det laver de naturlige bevægelser. Det sjove er, at det hernede, det kræver lidt mere guts, end at købe den herop. Fordi at det er jo, aktien bevæger sig modsat. Det er jo farligt. But it works. Så har vi snakket om psykologien, vi snakker om i går. Ja. Henrik, han tager den handel op, og så gik han ud og spille golf, som han lige skriver over i chat. Det er sådan, det skal være. Okay. Giver det her med S-curves anledning til spørgsmål? Eller er det klinkende klart? Giv mig et K for klinkende klart, hvis det er det. Og ellers så stille spørgsmålet derude. Og mens I finder kodet på tastaturet, så hopper vi videre. Tak, jeg er Rasmus. Okay. Lad os finde ud af, hvordan måler vi så trenden? For en ting er, at jeg fortæller om, at der er de her S-curves. Altså nu finde ud af, hvordan vi måler den her trend med S-curves. Det vi gerne vil, når vi har en aktie i en bull trend, altså en opadgående trend, det er, at vi vil have higher lows. Et higher low, det er, at vi har en bund hernede, og så vil vi have en højere bund og en højere bund. En aktie, der laver S-curves, og derved laver higher lows, eller højere bunde, den er en bull trend. Så en bull trend, den måler vi på bundene. En bear trend, sjovt nok, den laver lower highs, for det er jo bare, det er den samme S-curve, bare modsat, hvor den laver S-curves begge veje. Her har vi en high, og så kigger vi efter en lower high, og den næste lower high. Og hvis den laver lower highs, så er vi en bear trend. Hvis aktien her, den lukker under den top der, så er vi i bear trend. Hvis aktien her, den lukker over den der, så er vi i en bull trend. Okay, det her kunne godt være sådan lidt snedigt. Giv mig lige et A, hvis vi er med stadigvæk, og giv mig et B, hvis jeg er B at tabe jer.
Og giv mig et C, hvis I er tabt. Og igen, der er ingen, der bliver mobbet for at skrive C'er her. På nær selvfølgelig, hvis det er Henrik. Men det er jo sådan der. Okay, fedt. Det er ret vigtigt, at vi fanger det her. Det skal vi bruge mere af. Det var, men når den lukker, er det så på dagen? Ja, det er på det tidshøj, så når jeg siger, det er super godt, Rasmus. Vi finder lige kændstik. Når jeg siger lukker, så er det, når lyset overgår til at være det næste lys, når det næste lys bliver født. Så hvis vi kigger på de her lys nu her, ikke? Så hvis det her, nu kigger vi på dagslys også. Hvert lys repræsenterer en dags price action. I det her tilfælde, der er aktien åbnet her, da markedet åbner, og den lukker her, da markedet lukker. Så når jeg siger lukker, så er det, når det er det individuelle lys, det lukker. Og dagen efter, så bliver det næste lys så født her, åbner og lukker. Godt, det er super godt, du spørger, Rasmus. For mig er det indforstået, men jeg har også gjort det indtil flere år, ikke også? Og de fleste af medlemmerne er helt med på, hvad jeg ævler om. Men så det er skide godt. Skide godt. Godt. S-købs. Noget af det bedste, vi har. Det næste, vi skal til, det er endnu mere mumbo jumbo-agtigt, end det, vi lige har været igennem. For det andet, det her, det giver faktisk egentlig et eller andet sig selv. Man kan forstå, hvorfor den her price action, den er. Altså, vi køber op, det presser prisen op, og efter, når vi begynder at tage profit, så presser vi prisen ned, for så sælger vi. Det kan man et eller andet sted godt forstå oven i hovedet, at det giver de her bevægelser. Ja, det kan jeg i hvert fald godt. Men det, vi skal til nu, det er det, der hedder support og resistance. Og nu er vi derhen, hvor vi snakker psykologi, vi snakker vanedyret, og vi snakker om, hvis det virkede i går, så virker det også i dag. Support og resistance, det er de her vandrette linjer, I også ser mig lave på aktieanalyserne derude. En linje, der ligger under os, det er en support. En linje, der ligger over aktiekursen, hvis vi har aktiekursen herovre, jeg tegner lige. Aktiekursen har vi her. Linjen under, det er en support. Og linjen over os, det er en resistance. Og ja, det er hænder, at jeg bytter rundt på dem. Men det er nu engang sådan her. De virker lige sådan, altså som en barriere. Det er historisk baseret på, hvor aktien den er vendt tidligere. Så i det her tilfælde, der har jeg været ude at se, hvor har aktien vendt tidligere? Den er vendt der, og så tegner jeg en lille linje, der går hen. Og det betyder, at hver eneste gang, at aktien den vil interagere med den her linje, det gør den her, så laver den en eller anden form for hop eller pause eller noget andet. Den skal typisk slås for at komme igennem, den tager en pause. Og vi vil også se, at mange gange så kommer aktien op til, og så falder den igennem, og det kan være indtil flere gange, det kommer op til det. Det kan være all time high eller en anden linje, som den bare har mega svært ved at bryde igennem. Og det er fordi, den bliver traded, handlet rigtig meget, og traderen ligger deres profit taker deroppe, fordi de tror ikke på, at den nogensinde kommer igennem. Og lige sådan den anden vej, gammel resistance bliver ny support, når vi kommer på den anden side. Og når vi så kommer ned i lejet af der, hvor vi var tidligere, det skete både her og her, jamen så er det, hernede, vores købsordre så ligger, alle de andre købsordre så ligger, der bliver købt, og så skal vi ned og reteste en gang til. Men det er omkring den her linje, vi vender igen. Her, der havde vi så meget knald på, at vi ikke på den her visning kan se, at det gjorde en forskel. Men zoomer du ind på en kortere tidsvisning, for eksempel det her, det er en dagsvisning. Hvis du går ind på en timesvisning eller 2 timers visning, så er det helt sikkert, at aktien har gjort det holdt. Og vi kan faktisk se, at dagen den åbner stort set på linjen. Og det samme gældende her. Den vendte her. Jeg er helt med på, at der lige var et par lys, der var over, men den vendte stort set her. Vi kan se, at der er flere lys, der har været op og teste linjen. Det, vi kalder teste eller reteste en support eller en resistance linje. I stiller spørgsmål, når de er. Så ser vi lige, om jeg har skrevet mere klog tekst. Min computer er lige gået der. Som jeg lige sagde, hvis det virker i går, så virker det igen. Der er super mange, som har anerkendt, at det her det virker. Og så sætter de simpelthen deres handler op efter det. Det var her, den vendte sidst. Så ham, der køber hernede, han lægger sin profit taker herop. Og det er det, der gør, at der er rigtig meget bevægelse heroppe. Og det er også det, vi selv gør, at vi lægger typisk vores profit taker lige under en resistance linje, fordi vi ved, at det her ofte sker, altså
aktien, den vil op til linjen, og så skal den ligge og slås heroppe, og det gider ikke, at være med ind i. Så tager vi vores profit her, venter på, at den dykker ned, køber igen nede ved support, og tager turen op. Keep it simple and stupid. Så tager vi vores profit her, det skulle vi så ikke have gjort. Det er der ikke nok at gøre med, så kører vi bare næste gang, kommer ned til den her linje, og tager turen op. Det er strategien stort set for support and resistance, jeg lige har nævnt der. Vi ser, hvad jeg mere har skrevet her kloge ting. Ja. Andres stop-loss-mekanismer. Den er vigtig, vi lige får med. For lige så vel, som jeg sagde, at vi køber nede ved stop-loss, og vi sælger, det går godt, vi køber ved support, og sælger ved resistance, så bruger vi også den underliggende supportlinje som til at finde ud af, hvor skal vores stop-loss ligge. Fordi vi kan jo se her, at når aktien kommer ned til support, så vender den jo. Og så er der rigtig mange, de lægger deres stop-loss på supportlinjen. Og I kan allerede nu høre på mit toneleje, mit kropssprog og alt muligt andet, at det er nok forkert. Og det er nemlig rigtigt, det er forkert. Vi lægger ikke vores stop-loss på supportlinjen. Vi lægger den, og hold nu fast, en snas under. Det er meget umatematisk og upræcist, men det er erfaringen, der bestemmer, hvor er din snas. For som vi talte om i går, afstanden fra din købspris til dit stop-loss, jo større afstanden er, Søren. Det var derfor, vi snakkede om, at når vi snakker swing trading, så er det ofte, så bliver du ikke stoppet ud, fordi vores stop-loss vil typisk ligge ret langt nede. Hvorimod på en day trade, så vil din stop-loss måske ligge helt heroppe. Og så er der noget andet, så bliver du hurtigere stoppet ud. Men jo tættere der er mellem stop loss og entry, jo flere penge skal du op i lommen, jo flere aktier køber du. Giv mig lige et tal, hvis det, jeg har sagt indtil videre om support resistance giver mening, og så fortsætter jeg i lystigt tempo. Og bare vent lige om lidt, og i samme grad i morgen, så går vi ud og finder nogen fuldstændig tilfældige aktier, som I har fundet, og så viser jeg, hvordan support resistance det virker praktisk talt hver gang. Altså det er dagligt, at når jeg er inde og kigge på aktierne og tegner support resistance linjer, og hvis jeg så går frem eller tilbage i tid og ser, ja, det er her, den ligger, for den er bare integreret der igen og igen og igen. Ja. Det vi skal være opmærksom på er, jo større tidshorisont vi finder vores support resistance på, jo mere kraftfuld, jo stærkere er den. Så det er derfor, I også har set på i aktieanalyserne, gå ud på en månedsvisning, gå ud på en ugesvisning og starte der. Finde på en månedsvisning, hvor er de helt tydelige punkter, hvor aktien den har vendt. Det kan være sådan et sted der, ah, det var en grim pil, sådan et sted der, eller sådan et sted der, de er helt evidente. Her er den, her kan vi se det på en månedsvisning. Så går jeg ind på en ugesvisning, finder de lidt mindre, der måtte være der, og markerer dem, og igen ind på en dagsvisning. Og så har jeg faktisk et antal linjer, som rammer aktien ind, som jeg kan handle efter. Og jo, og jeg ændrer dem så i farve, så mine månedslinjer, de er røde og meget tydelige, mine ugeslinjer, de er blå og meget tydelige, og så mine dagslinjer, de er lidt tyndere. Og det betyder, at så kan jeg nemt se, hvorfor nogle af de her linjer vil aktien sandsynligvis ikke bryde igennem. Fordi at de stærke månedslinjer, de plejer altså at holde. Der skal virkelig noget markedskraft til for at komme igennem der. Hvorimod en dagslinje, den bliver typisk brudt. Og en times, den bliver i hvert fald brudt hen over tid. Og vi har talt om, hvor den ligger. Når vi nu går ind og kigger på candlesticks, så kan I se, at der er nogle væger, der stikker op fra dem, så det ikke bare er en grøn eller en rød linje her, men der er faktisk nogle væger, der stikker op eller stikker under. Det snakker vi meget mere om i morgen. Vi ligger vores supportlinjer, hvor flest mulige aktier har vendt der. Det kan være, det vil sige, det er typisk på selve kroppen af lyset, men vi ser også ofte se, at det var kroppen af lyset her, men herover der er det faktisk spidserne af vægerne. Men vi går som hovedregel efter, og der er der flest kroppe, der vender, der lukker eller åbner. Og det passer nogle gange også med vægerne. Så det er kroppen på lyset. Og husk nu på, det her, det er ikke kirurgi. Det er ikke en videnskab, hvor vi inde på 3 decimalers nøje kan sige, det er her, den ligger. Det er en zone,
Og nogle gange så bliver zonen tegnet med en streg, og andre gange så tegner vi zonen som en kasse. Som det er hernede et sted, supportlinjen ligger. Og så er det op til dig selv at finde ud af, hvor har du din stop loss, hvor køber du, hvor sælger du. Og det vil du også kunne se, at der er mange, der tegner det sådan ude på nettet af forskellige andre analytikere. Okay, vi skal have tegnet nogle support resistance. Det gør vi med mit tegneredskab. Nu skal jeg lige se, om jeg fik det til at fungere den anden der. Hvis jeg fik det til at sidste uge, så gør jeg det i dag. Det her det er Apple fra en gang i 22 og frem til en gang i 23. Så det er på dagsvisning her. I kan se, lad os lige få, hvad var trenden på aktien her i den her visning? Lad os lige få en BU for bull, BE for bear og LU for liv, hvis du ikke kan måle, hvad trenden egentlig er. Og så lad os lige tale om LU, nu vi er i gang. Men giv mig lige jeres analyse af trenden på aktien lige nu, eller på den aktie, jeg har vist jer her. Er vi bullish, bearish, eller er vi... Næh. Ja. Ud fra vores S-købbetragtning, der laver vi lower highs. Så der er vi nok i virkeligheden, og vi laver faktisk også lower lows. Det var det vi brugte også. Vi laver lower lows. Men, og ud fra vores moving average, der er vi også bearish, for vi er nu lige præcis... Her, der, fordi den er taget tilbage i tid, så var kursen der, men på den her dag, der var vi faktisk over moving average. Så kan man sige, at på den korte tidshorisont her, på den her tidshorisont, der er vi bullish, men på den større tidshorisont, der er vi bearish. Så der skal du være super bevidst om, hvad er du egentlig. Men den er ikke markant bearish. Så det er jo derfor, jeg spørger til lige ud. Og hvis vi finder en aktie, der går lige ud, lidt ligesom OMXC25 gør i øjeblikket, hvis den laver det der, så finder den en aktie. Det der, det er monsternoller. Vi har nogle trader over hos os, der er mega gode til at handle de her kanaler. Det skal vi også se på i dag. Mega gode til at købe dem nede i bunden og sætte dem op i toppen. Det kan man sagtens. Men hvis du gerne vil have en god lang streak, hvor du virkelig vil lave nogle dollars, så er det her nogle noller. Man kan virkelig blive stoppet ud på det her, hvis ikke man er mega skarp. Ja. Så på den korte tidshorisont, der vil jeg være bullish på Apple, hvis det er til en swing trade, hvis det er til en position trade eller en længere investering, så vil jeg nok vente, til vi i hvert fald kommer herned og kan købe igen. Ja, markeds forståelse. Dejligt. Nå, vi skulle kigge på support resistance. Det var vist det, vi kalder en afvig forklaring. Vi har selvfølgelig en resistance heroppe i 183. Vi har også en support hernede. Og det vi vil gerne tage en vandrette, og jeg er helt med på, at mit øjemål er lidt freakish i øjeblikket. Så nu har vi startet med, at vi rammer ting ind. Det er altid sådan, jeg gør. Tegner den øverste linje og den laveste linje inden for det, jeg lige kan se, som giver mig en ramme at arbejde fra. Og så arbejder jeg egentlig stille. Jeg tegner de linjer, jeg ser. Men jeg tegner ikke dem alle sammen, fordi der er mega mange toppe her, ikke? Og så får vi bare mega mange streger. Og jeg plejer at sige til mig selv, max 5 streger, og ellers så bliver det simpelthen for forvirrende. Men jeg synes også, at jeg kan se, at der er en her. Og det, der er interessant ved den her, det er, vi kan se, jeg byggede den på den her top. Og jeg havde egentlig øje på den her, og var lidt i tvivl, om jeg skulle lægge den herop også. Men så går I herover, altså så efter jeg tegnede den, så jep, det passede fint her og her. Og den her, den havde også passet sådan rimeligvis fint med den her. Så der er også en linje der, men nu valgte jeg at tegne den her. Og det er igen, hvor der er flest interaktioner, det er den, der er den stærkeste. Og i det her tilfælde, så synes jeg, det er den, vi har tegnet. Igen, det er ikke en videnskab, som man får Nobelpriser for. Så har vi en support med jer hernede. Og hvis det giver anledning til spørgsmål, så stiller I dem. Og her har vi interageret her, her og hernede. Og der er fine argumenter for, at du også kunne have lagt den, du kunne sagtens have lagt den heroppe også. Og det er garanteret også interageret herover med. Så igen, det er din vurdering, og den er garanteret også interageret fint med herover. Og det er erfaring, der giver dig det. Jo flere support resistance linjer, du har tegnet,
jo stærkere bliver det. Og derfor så kan man også godt sige, det kan være, at det her det ikke er en linje, men det før nævnte zone, så er det den her kasse. Og, det, og lige præcis, det kan være, at kassen ser sådan her ud, for vi er jo helt hernede, ikke? Og så mangler vi vist lige en enkelt linje mere, så har vi på de fem. Og den ligger vi selvfølgelig på toppen her, og ligger over her. Og den passer rimeligvis med top, top, toppe og bunde her, top på den her, toppe og bunde her. Ah, ikke helt på bunden her, i hvert fald på bunden her, så den er også god nok, den her. Og der, hvor den er vendt her omkring. Nu har vi fem linjer på aktien. Nu har vi bokset aktien ind. Nu ved vi cirka, i hvilken range, i hvilken felt, at den her aktie, den vil arbejde i den næste tid. Og det giver os nogle indikationer om, hvor skal vores stop loss ligge, hvor skal vores profit take ligge, og sådan noget. Okay. Giv mig lige et A, hvis det her, det var mindblowingly nemt, men nok noget, man skal øve lidt. Og giv mig et B, hvis det er total voodoo. Og giv mig et C, hvis du er sat af. C'et, det er altid til, hvis du er helt sat af og har brug for en ven. Igen, det her, det er der blogindlæg på, ude på vores glimrende blog. Jeg har selv skrevet dem. Mega godt skrevet. Godt. Jeg ser ind til flere af jer, både i store og små bogstaver, og det må indikere, at vi har styr på support resistance, så rimeligvis. Og hør nu her. I dag, der forklarer jeg om det. I morgen, der går vi ud og bruger det. Og jeg har en øje på tiden. Okay, lad os lige prøve at tegne nogle flere linjer, bare for the fun of it. Igen, vi starter ovenfra. Her har vi vores resistance. Det er nok der her omkring, vi skal tage vores profit. Her har vi i hvert fald en support nede. I kurs 40. Det her, det er Matas aktien. Vi har en... whoopty, det var ikke det, jeg havde fat i her. Det var tegneværktøjet. Hvor blev den nu af hen? Det går da meget godt. Kom så, der var den. I kunne ikke se det, men jeg skulle lige slås med skærmen. Eller med Zoom, faktisk. Her har vi en fra toppen her. Den blev lidt skæv, men sådan er jeg skulle også interagere med toppen her. Og vi har også noget her. Prøv at se, hvordan det passer. Og jo mere umage man gør sig, jo mere kan man se, at det bare... Jamen, den vendte her, og den er vendt her. Det passer med, at den lige var nede her, ikke også? Og det er også her omkring, den er vendt tidligere, sådan cirka. Og her også. Det virker bare. Og ofte det, jeg gør, jeg ser der, hvor har den vendt, og så kigger jeg på den, og så lægger jeg linjen over TradingView. Der kan du meget nemmere på kurs nøje lægge en lille linje. Og så kan du bare gå tilbage. Og det er ofte det, jeg gør. Gå lige tilbage, passer det med toppen og bunden. Og det gør det, hvis du har lagt den rigtigt. Det var fire linjer, vi kan sagtens tegne en til. Og jeg tror i det her tilfælde, ja, altså jeg vil jo umiddelbart påstå, at vi ligger stort set, altså vi lukker lige nu i den her, hvor vi har toppe og toppe, vi har lidt toppe her, men vi kan også have til at få den lidt længere op, men den her top her og den her bund her indikerer, at det nok her omkring skal ligge 130. Ja, og hvordan bruger vi så det her? Jeg talte om det før. Det er typisk ved support resistance, vi vender. Så i det her tilfælde, så vil jeg jo forvente, at aktien den skulle trække sig lidt tilbage. Og hvis ikke andet, så skal vi over kursen. Vi er i helt med på, at jeg er helt herude i siden også. Over kursen, og så skal den typisk ned og retaste igen. Altså lave en af de her S-curves ned til supportlinjen, så vil jeg købe den her. Købspris her. Og så kan jeg se, at der er faktisk også en supportlinje hernede. Så vil jeg lægge min stop loss hernede. Og så kan jeg tage noget af min profit her. Og så vil jeg tage resten af min profit herovre. Her kan man sagtens tage måske 30% af sin profit, så har man noget i lommen. Fordi man fylder jo hele tiden sit stop loss over, hvad vi snakker om det her trading stop i går. Den tager vi lige igen, Rasmus. Det er fint. Tager jeg lige og sletter det hele en gang til. Der fik jeg lige slettet en linje for meget. Det her, jeg havde den. Det var cirka her, jeg havde. Godt. Jeg sletter lige, så vi kan se den herude. Vi kan, vi tager den her i stedet for, fordi så kan vi se, hvordan price action den har været. Ikke? Lad os lege, at vi er her ved det grønne lys her.
Vi har haft en god, meget bullish trend. Det var den her paraboliske, vi så før. Vi er nu over en meget stærk resistance. Det er fint. Vi forventer, at vi skal ned til, og så skal vi vende op igen. Så vi lægger typisk vores købsordre hernede. Den skal ned og reteste ned til. Vores stop loss ligger vi under sidste S-curve typisk. Og lige i den her tid, der er den langt nede, så vi kan, måske har vi fundet en anden ved at gå ind på en kortere tid, sådan. Skal vi ikke grave så meget i, vi lægger den bare hernede. Og så vores profit taker, jamen den ligger vi jo så ved en resistance over os. Så i det her tilfælde, der kunne profit taker ligge helt heroppe. Så vi bliver filled her. Vi har vores stop loss liggende hernede, og vi havde, der er jo en eller anden form for support linje der, den ligger en snag sådan, og det passer meget fint. Og jeg er helt med på, at jeg selvfølgelig ikke kan bruge det her som stop loss, fordi der har vi ikke været endnu, men så kan det være, det er de bunden herovre, som er sammenlignet. Og så er tanken, at så skal den fortsætte op og tage mine cirka 4 R på vej op her. Ikke? Vi går efter 2 R. Lidt afhængig af tidshorisont og så videre. I det her tilfælde, der er blevet stoppet ud, og aktien kommer op til en gammel resistance, vi har overhovedet, som vi måske ikke havde set. Den her. Det var her, hvor jeg sagde, at vi skulle tage 30% før. Og så blev vi stoppet ud. Forhåbentlig så har vi haft moving stop loss til at trading stop loss på, så vi blev stoppet ud på nordsiden af købslinjen. Kan det mening, Rasmus? Hvis ikke andet, så kommer vi ind og kigger mere på det her senere også. Eller i hvert fald i morgen, når vi går ind og kigger mere i bunden af det. Så i bund og grund, så bruger vi vores support og resistance som en forståelse af, hvis det her aktien vender, hvis vi var short i aktien her tilbage i 22, undskyld, fra 15 og ned, jamen, vi havde stort tab. Vi ved, den vil reteste, fordi at de her meget stærke, det virker også den anden vej, når vi har en meget stejl tur op eller ned, så vil den reteste. Så vil vi have shortet her, stop loss herover, og så har vi taget hele turen ned, og så kan det være, at så havde vi havde måske en support her eller her, som vi taget profitten på. Og så har vi tjent en hel masse penge. Eller i det her tilfælde hernede, at vi havde købt den her ved retesten, og så har vi vores stop loss liggende under tidligere, så jeg vil nok have lagt den under den i væge der, men ikke desto mindre. Og så har vi taget x antal R på over. Måske op til den linje, vi har her, sat en profit taker hernede under, og taget en halvanden 2 R. Nu bliver det, nu kommer der mange linjer på, kan jeg godt se. Yes. Super duper. Vi hopper lystigt videre. Og igen, gør som Rasmus. Stil spørgsmål til tingene igen, for det gentaget på en anden vinkel på, og blive ved, indtil det forstår det. Og når vi backtrader det i morgen, så vi kunne se det her gennemført live, og så giver det i hvert fald mere mening der, det lover. Og garantier. Godt. Det næste redskab, vi kommer ovenpå, vi er 4 inden allerede, vi har snakket om trend, S-curves, support resistance. I behøver ikke mere end de tre ting, jeg lige har lært jer. Det er rigeligt, at teknisk analyse kommer i gang med swing trading. Så herfra, så er det krymmel, der bare gør det nemmere, og så er det evnen til at øve og øve og øve og finde de gode strategier. Men min oplevelse er, at med en lille smule mere krydder ovenpå, betyder ikke, at det behøver ikke være mega meget, så har du faktisk de strategier, der skal til for at blive succesfuld. Med trading, der gælder det om at have lige præcis nok redskaber i værktøjskassen. Det må ikke være sådan en værktøjskasse, som overflyder med værktøj, så jeg kan ikke finde min skruetrækker eller min hammer. Men der skal være lige præcis nok til, at jeg kan handle stort set i hvilken som helst markedsmiljø, og til gengæld, så skal jeg være hammergod til at bruge de her få værktøjer. I stedet for, det er længe siden, jeg har brugt en mejsel, kan vide, hvad den er til. Ja. Moving averages, det er så vores matematiske visning med psykologisk effekt. Fordi som vi talte om, så en moving average eller en exponential moving average, det er et eksponentielt glidende gennemsnit af de forrige x-aktier, eller i vores tilfælde 10, 20 eller 50. Det er ren matematik. Og hvad betyder de linjer så? Ja, de overgår til at være support og resistance. Det er support og resistance linjer. Og derfor, så lige om lidt, når vi viser, så kan jeg vise jer, at vi har indtil flere strategier bundet op på de her linjer. Altså det er den mest enkle måde at handle på, det er ved at bruge moving averages som support resistance. Jeg har talt om det glidende gennemsnit, eller eksponentielt glidende gennemsnit.
Den viser trend, som vi har talt om, og de kan jo vises på forskellige tidshorisonter, og igen, jo højere tidshorisont, og jo større glidende gennemsnit det er, altså 100-200, det er meget kraftigt glidende gennemsnit, som man skal være opmærksom på, er også på de højere tidshorisonter. Så ligesom med support and resistance fundet på en måned eller en uges visning, er stærkere end dem, vi finder på en dagsvisning, så er det samme gældende med vores moving averages. Så en 100 MA på en månedlig visning er stærkere support eller resistance end en 100 MA på en daglig, som er stærkere end en 100 MA på en times. Giv mig lige et tal, hvis det giver mening, og giv mig et total, hvis jeg har sat jer fuldstændig af. Man må gerne trykke 2, så forklarer jeg det igen. Måske endda med andre ord. Okay. Vi tillader til, at I har fanget det. Vi går over, så kigger vi på det. Igen, vi er tilbage ved Apple. Og vi kigger på, det var den, vi fandt trend på tidligere. Vi er enige om, at trenden den er bullish. Det har vi talt om, at vi kan bruge vores moving average til at måle trenden. Og når man tager, altså, I ser mig faktisk i dagens analyse, som jeg udgav i dag, at der lynhurtigt, første gang jeg ser på aktien nogensinde, der ser jeg ude på en ugesvisning, den her aktie, den går ned til 20 EMA, og der bouncer den af hver gang. Den kommer ned til 20 EMA, der er tilpas huller imellem, men når den kommer ned til 20 EMA, så er det der, den vender. Så behøver man ikke at være Einstein for at bygge en strategi, der siger, hvis jeg nu siger, at aktien den er her omkring nu, det er den her dag, vi har i dag, okay, så ved jeg godt, hvornår jeg skal købe aktien næste gang. Næste gang, det kommer ned til 20 EMA. Det gjorde den der. Så sætter jeg min handel op. Købspris, stop loss, så kan du passe ligge under 50. Det er meget, meget sjældent, den kommer derned. Det kan vi jo se tilbage. Og sidst, den var derned, der vendte den også. Vi skal være en snas under, det passer jo meget godt, at vi er en snas under her, ikke? Og så kan du vælge et givet værktøj til at finde ud af, hvornår skal jeg ud. Det kan være, som vi talte om i går, du bare sætter, jamen så, jeg vil ud efter 2 R, det er heroppe i stedet cirka. Og så vil du blive stoppet ud, eller taget profit her, den her dag herude. Og så har du været inde i den her handel, den har været inde i godt en måned, lidt over en måned, og lavet dine 2 R, lige ned i lommen. Og hvis trenden den bare fortsætter op, og den tydelige, den der, den viser ikke tegn til at vælge, jamen så sætter du bare, at din profit taker noget højere op, indtil der begynder at komme sådan nogle lange væger. Men det snakker vi meget mere om i morgen, hvis der er candlesticks. Så det er en god strategi for at købe, at bruge moving averages. Og det her, det er meget individuelt. Så vi går ind og finder ud af, på den aktie, du kigger på, er der en moving average, som den bare respekterer super meget. Og er der det, så er det bare det, du køber. Men ellers så har vi en anden strategi, som virker på alle aktier, og det er buy off the blue line. Som swing trader, så er buy off the blue line, det er på en daglig visning. Det er den der, den blå linje, det er 100 MA. Det er det altid på min. Og derfor så hedder den buy off the blue line. Det er faktisk amerikanerne, der fandt på det, og så var jeg nødt til at gøre min 100 MA for blå, for ellers så giver den strategi jo ingen mening. Hvis den kommer ned til 100 MA, så køber vi der. Bum. Og husk du, hvad jeg lige sagde der? Hvis den kommer ned til 100 MA, hvis du allerede er under 100 MA, så gælder strategien ikke, at så skal du købe 100 MA. Du skal ned til 100 MA, og så købe. Det virker på lidt længere swing trades, og det er faktisk også den strategi, jeg underviste i sidste uge til investorer med teknisk analyse til at bruge på en uges eller en måneds visning. Hvis aktien kommer ned til 100 MA, så er det der, vi køber. Og det er også for dem af jer, der har hørt, jeg snakker om at investere i aktier med leap-optioner, altså lange call-optioner, så er strategien også, kommer den ned til 100 MA på en dag, eller på en uges eller månedvisning, så er det der, vi kører vores option. Easy peasy. Easy peasy. Så bare efter blue line, den går på 100 MA, og ellers så er det din egen analyse. Vi har en strategi, som vi er i gang med at arbejde med, eller som vi arbejder meget med over, så er sådan en 10 EMA-strategi. Det er en helt anden måde at anskue aktien på, så den vil vi ikke undervise i nu. Der er masser af videoer om den derude, men det er også en super simpel strategi,
som i bund og grund går på, at når aktien den er passeret 10 EMA og viser et særligt tegn, så køber vi der. Vi gider ikke bruge tid på den nu. Og det kan vi tage en hel aften på en anden dag. Og det er kursus i sig selv. Det er i hvert fald en video i sig selv. Okay. Giv mig lige et A, hvis I godt tror, I kan finde ud af at handle moving averages og bruge det. Og giv mig et B, hvis det er lidt noget mumbo jumbo, som I ikke rigtig virkelig tror på virker. Det er altså okay. Man må gerne være skeptisk. Man skal være skeptisk. A. Rasmus, han er i hvert fald fanget. Og så skal vi huske, at de her strategier virker, men ikke nødvendigvis hver gang. Så for eksempel i de tilfælde herover til højre, der havde strategien ikke været pisko. Så havde du købt hernede, og så er du blevet stoppet ud her, og så har du ringet til mig og skilt mig ud. Og der skal vi jo huske på, det jeg snakkede om i går, når vi swingtrader, så er vi glade, når vi har en 50-50 for en win-lose rate på vores handel. Og nu snakker vi tradingpsykologi i et ganske kort øjeblik. Det der, det skal vi være klar på. At vi vinder 50% af gangen og taber 50%. Men vi vinder mere end et R, når vi vinder, og vi mister mindre end et R, når vi taber. Og derfor så er vi profitable over tid. Og til at starte på, der taber man oftest flere handler, end man vinder. Og man bliver ofte monster frustreret, og det er derfor de fleste, de taber 90% af deres konti efter 90 dage, når de går i gang med at daytrade i særdeleshed. Der var et 90 mere, man kan ikke huske, hvad det var. Det er også ligegyldigt. Okay. Det her, det er et håndværk. Swing trading, et håndværk. Trading er et håndværk, og når du kan håndværket, så er det stort set lige meget med tidshorisonten. Så er det at styre dit, din, din, så er det din selvdisciplin, som vi snakker om i går. Der er det psykologien, som egentlig gør, om du er succesfuld daytrader eller swing trader. Jeg ved for mig selv, at jeg er ikke mega god daytrader. Men jeg er rimelig god swing trader til at fange de her ting, se de her ting. Den tekniske analyse er nem, det er det der med at styre FOMO og alle de andre små djævler, der fisser rundt i maven, der gør forskning. Nå, det tog en afstikker fra moving averages i kort øjeblik, men sådan er det jo. Igen, jeg bliver grebet af den gode stemning. Moving averages, prøv til at finde trend, support resistance, og derfor også viser os, hvor vi skal købe og sælge. Du så før, jeg købte ved 20 MA, og min stop loss under 50. Og vi kan også, hvis vi havde en anden moving average i går, så siger man, så sælger vi den og går op til 100. Fordi 100 bare er en mega stærk support. 100 er en stærkere support end 200. Og det betyder, at hvis aktien den er under os, og vores trade den går op til måske gennem 100 MA, så er det ved 100 MA, du tager din profit. Du skal ikke forvente, at den bare blæser igennem. Forvent, at den gør et hold, og at den vender, og den bliver træls. 100 MA plejer at være svært at komme igennem. Lad os prøve at tage en analyse her. Vi har Matas igen. Igen, hvis det virkede før, så virker det nok igen. Lad os se, om vi kan gætte, hvis vi skulle shorte aktien her. Hvor skulle vi shorte den så? Hvorfor en linje skulle vi shorte den ved? Og hvis I ikke kan huske, hvad om det er 10, 20 eller 50 eller hvad det er, så bare skriv farven, I kan se, som I tænker, det er nok ved den her linje cirka, vi skal 20, det er den grå linje her. Så hvis du shorter den, så skal du i hvert fald have et stop loss noget over 50. Og jeg vil faktisk sige, at vi er ret tit nede ved 20'eren. Så jeg vil faktisk sige 50. Ja, den gule linje, Rasmus, er lige præcis. Så her for eksempel ikke havde været fint. Shorten her, stop loss over i det tilfælde over 100, og så kan du have taget profitten efter 2R hernede. Ikke? Og igen, så egentlig bare gentage det igen næste gang. Shorten her, stop loss over 100, og her har du taget potentielt super mange penge, men du har nok kommet ud her omkring. Og her har vi så en supportlinje. Igen, nu begynder vi at kombinere værktøjerne. Vi starter med at finde ud af, hvad trenden, så ved vi, hvad for en vej vi skal. Så bruger vi vores support resistance til at vise, hvor er det cirka, den skal vende. Og i det her tilfælde, der bruger vi så moving averages at finde ud af, hvor skal vi ind og ud af aktien. Igen her, ved 50 EMA, så shorter vi her, stop loss over 100, og så har du nok taget dine to R'er hernede omkring. Og vi kunne blive ved hele vejen ned.
Hvad så med bulltrend herover? Hvor skal vi ind i aktien? Den lyseblå, den grå, den gule eller en af de fede linjer? Nogen, der har en idé? Er der slet ikke nogen, der har en idé? Jeg tror, at jeg falder i søvn. Jeg vil umiddelbart sige, at i det her tilfælde herover, der er det nok 20'eren, vi skulle bruge, altså den grå. Købe vi, når den falder ned til den grå linje, stopper også under 50'eren her. Så kunne vi have taget noget profit her og godt en halvanden stykker, og så bare vente, den kommer ned igen. Købe her omkring, stopper også hernede under, og så skulle vi nok ud her omkring. Og det passer også fint med, at vi, hvis vi ikke kom ind første gang, så kunne vi komme ind der, eller i hvert fald komme ind. Ja, så går der et stykke tid herop, og så har vi, så er vi jo stoppet ud. Så har vi sat vores stop loss hernede, og så er vi blevet stoppet ud den her dag. Sådan det. Igen, to succesfulde handler, en negativ. Det giver i hvert fald i min bog positiv oversigt. Udmærket. Udmærket. Og jeg har allerede spurgt jer, om I har forstået det her, og det sagde I ja til. Hvorfor 20 nu? Jamen, det er fordi, jeg går ind og kigger, og jeg ved ikke, hvor godt du kan se det på din skærm, Rasmus. Men den lyseblå, det er 10'eren. Der er den nede og rammer ret tit. Men den grå, den rammer den nogle gange, og der er rimelig gode intervaller imellem. Og derfor tænker jeg, okay, der retester den ned til, der vil den bounce af. Og så kan jeg tage min profit længere op. Men den er ikke dernede sådan en gang hver anden dag. Der går lige en uge eller to imellem dernede. Så det er simpelthen, igen, det er erfaring. Og du siger, hvorfor ikke 50? 50'eren, det er den gule her. Fordi den faktisk på intet tidspunkt er nede ved 50, før vi vender og bliver bearish igen. Men igen, når det kræver, at man har set på nogle af de her charts et par gange, og prøvet at backtrade det her. Og backtrading, det viser dig i morgen, hvad man gør. Altså øve sig på at tage handler og se handler. Det vi laver i dag, det er det, der hedder backtesting. Der har vi hele chartet, og der kan vi så gå tilbage og se, hvor vil den have virket. Det vi gør i morgen, det er backtrading. Nu går vi ud og øver strategien. Det er noget helt andet. Meget bedre. Okay. Gav det mening? Måden, jeg anskuer aktierne på, og kunne I se, hvorfor jeg tog den ene og ikke den anden streg? Det er faktisk det sidste spørgsmål, der er det vigtigste. Kan I se, hvorfor jeg vælger den gule herover og den grå herover, altså 50 EMA på vej ned og 20 EMA på vej op? Giv mig lige et A for ja, det kan jeg godt se, eller B for ja, det er lidt uklart. Jeg får AB. Det er fint, Rasmus. I morgen, der går vi ind, og så backtrader vi det her. Så prøver vi at se, om vi kan fange den her. Igen, det her det er et af flere værktøjer, vi har i værktøjskassen. Og det, jeg siger til vores trader er, på et tidspunkt, så har vi backtrader handlet så meget, at vi ved, at der er nogle strategier, der bare tiltaler os mere end andre. Og så er det den strategi, vi anvender. Og det behøver ikke være mega kompliceret. Jo mere enkel en strategi er, jo bedre er det. Så hvis den her ikke tiltaler dig, Rasmus, men en af de andre gør, så er det en af de andre, du skal bruge. Og omvendt med John og Søren, hvis den her det bare er det shizzle, så er det den, I skal bruge. Ja. Som jeg siger, så har vi, bruger vi 10, 20 og 50 EMA, Exponential Moving Average, og 100 og 200 Moving Average på alle tidshorisonter. Og du kunne også bruge andre, men det er nogle gange dem her, som jeg har valgt. Og det virker også super for mig, og derfor så er det det, jeg vil se. Der er andre, som bruger, nu det jeg sagde før, 9 og 21 dages cross, som når de krydser hinanden, det kunne være hernede, så skal man købe, og når de så krydser hinanden hernede op igen, så skal man sælge. Og det er en anden måde. Altså det er, hvor vi har en strategi, der hedder MoMo-strategien. Mega simpel. Den kan programmeres ind i, ikke også? Og så skal man bare, når man får et signal, så skal man købe eller sælge. Mega enkelt. Okay. Den sidste tekniske analyse, vi skal se på i aften, inden vi går ud og ser på et par eksempler, det er trendlinjer og kanaler. Dem siger I må også tegne lystigt.
på aktieanalyserne. Og vi talte faktisk om det lige før, da jeg tegnede, hvordan OMXC25 ser ud lige i øjeblikket. Hvis vi har en aktie, der gør det her, i det tilfælde indeks, der gør sådan her, jamen så har vi en kanal, en livegående kanal, og her er strategien jo enkelt. Når den kommer ned i bunden, så køber vi, når den kommer op i toppen, så sælger vi, og vores stop loss ligger vi hernede i støvrene. Så simpelt er det. Vi skal bare huske på, at når vi identificerer, at den ligger i en kanal, så har vi ofte ligget i kanalen så længe, at det næste, der sker, er, at den skyder igennem den ene eller den anden vej. Det der havde ikke været noget problem, fordi så havde vi købt her og taget stop loss der. Det her havde været træls, fordi så blev vi stoppet ud. Men det er nu engang den risiko, vi må løbe. I forhold til kanaler, så kan vi jo se her, at jeg har tegnet, og det er simpelthen et kanaltegningsværktøj, som jeg viser i TradingView senere eller i morgen, afhængig af, hvor langt vi når, som man lægger ind over, hvor man ser, nu lægger vi ind på toppene, hvor har vi flest interaktioner, det er toppene af væger og lys, der ligger den øverst, og så forskyder vi en parallel linje ned under, hvor har vi bundene, og så har vi vores kanal der. Og her er samme strategi gældende. Trenden, den er bearish, så derfor så shorter vi, når vi rammer den øverste linje, og vi tager profitten, når vi rammer den øverste linje. Og så venter vi lidt, og filmer om ikke 2 dage efter, så kommer den op til den øverste linje, og så shorter vi, og så tager vi profitten hernede. Easy peasy. Men husk du på, ofte så går der sig tid, inden du identificerer det, og så kan det være, at du kommer hernede og bliver stoppet ud. Og det er, hvad det er. Der er en lille cowboy trick på det her, der siger, at du skal egentlig bare have 3 punkter, før du kan tegne en kanal. Du skal have 1, 2, 3. Når du har de 3 punkter, så kan du tegne kanalen. Og bare parallelt forskyde den ud, så har du det, du har brug for. Så ved du, at næste dag, den kommer herop, det gjorde den så her, så kan du shorte her, og så skal du tage profitten hernede, ligesom vi gjorde lige før. Og det bliver du bare ved med, indtil den gør det der. Godt, det var en anskuelse af kanaler. Den anden er også, okay, vi kan se, der er en nedadgående kanal. Det er fint. Det, jeg venter på nu, er, at den bryder ud af kanalen med lidt styrke. Det gør den her. Og det, jeg så gerne vil have haft den til at gøre, er at bryde ud, reteste kanalen og så opad. Og det kan vi stort set se. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan tegne den her ordentligt her. Prøver vi lige at se, om jeg kan gøre det her lidt bedre. Der. Nu prøver jeg lige at se, om jeg kan tegne en altså normalt til det her værktøj, der skal du kunne bruge de her 3 punkter, som jeg sagde om, fordi den lægger du en linje ind, så kan du parallelt forskyde den opad. Det er lidt sværere, når man laver den her dogma-version her, men hvis vi siger, at vi har en linje der, og så samtidig med, så har jeg bygget en linje ned, der er parallel, lad os sige, den ligger der, passer ikke sådan rimeligvis. Så i det her tilfælde, der har vores kanal til sådan her, vi kan også argumentere for, at der ligger noget her omkring, men det er så ofte medianen. Og så har vi brugt ud, retestet her, så har vi købt her, stopper os her et sted, og taget turen op. Og ofte, når vi har, så det, når vi snakker candlestick-mønstre, det gør vi måske i morgen, så er det her et flag pattern, som vi bryder ud af. Og der kigger vi efter forskellige ting, blandt andet den her ud, og vi kigger på lidt volumen og forskellige ting. Og så er der bare potentiale for, at den vil løbe lang, og det gjorde den lige præcis. Og filmer ikke, om det kommer til at ligge i en ny kanal. Så hvis du ikke nåede at tage udbruddet, jamen så igen, du skal bruge et par punkter. Det kan være den top der og bunden er her, så har du tegnet din kanal, og så ved du, jamen når jeg kommer ned og rører bundlinjen, det kunne være her eller her, så kører vi, og så sælger vi den. Og i det tilfælde, så var den faktisk løbet pænt langt op. Du var nok blevet stoppet ud, du havde haft moving stop loss på, og så var du blevet stoppet ud den her dag her. Men ellers havde du stoppet, hvad hedder det, solgt, den kom herop. Godt nok. Giv mig lige et tal, hvis I kan se potentialet i kanaler. Giv mig 2 tal, hvis det er fuldstændig kautovelsk. I vil se, når I begynder at følge flere trader på YouTube og alle mulige andre steder, der er rigtig mange, der bruger de her kanaler, og der er forskellige måder at anskue dem på. Men det her, det er de mest simple metoder, som jeg har gjort rede for her i aften. Ja. Trendlinjer. Super, super nemme. Og en trendlinje, det er egentlig bare et hjælpeværktøj,
som egentlig det virker jo som support resistance. Og det vi kan se rigtig meget af det vi laver, det bygger på support resistance. Når vi siger support resistance, så er det ofte de vandrette linjer, der følger en kurs. Og en trendlinje, det er så, når det er en skæv linje, som ikke nødvendigvis følger en kurs, men mere ser det, okay, nu laver vi lower highs eller et eller andet. I det tilfælde kunne vi sagtens have lavet en trendlinje, der gik ned her. Det nok lige have været lidt længere nede, ikke også? Men på toppen herovre ned, og sige, okay, så skal der ske et eller andet, når vi bryder ud af den her. Og det gjorde der. Vi fik en retest og kørte opad. Vi kunne også have tegnet en trendlinje her. I ser her, ikke også? Interagerer der, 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 det virker. Og så kunne man så kunne man tegne nogle eller ud fra det her lave en analyse af candlestick-mønstrene. Så trendlinjerne den indikerer ligesom hvor den vendte sidste par gange og hvor kan jeg forvente den vender igen eller gøre et eller andet. Igen, det virker bare ikke nødvendigvis hver gang, og vi forventer jo altid at på et tidspunkt der bryder den trendlinjen og går den anden vej. Og det er jo så det vi gerne vil udnytte og komme i en handel der ofte. Så du kan vælge at tage de små handler herinde, eller tage de store og større handler, når man løber ud af mønstret. Godt så. Godt så. Igen, trendlinjer og kanaler, det er rigtig god til at vise trend. Viser, når trenden vender, det hopper vi ud af vores kanal. Og kan bruges til køb og salg, som vi lige snakkede om, i bunden og toppen, og når den bryder ud. Og her har vi igen et par eksempler på AMD Advanced Micro Devices her, hvor vi har tegnet de her kanaler ned, og på et tidspunkt så bryder den ud, og så kan vi tegne en ny kanal, når den kører op, ikke også, og så kan vi handle i det. Så der er masser af muligheder for at handle. Det var ja, 22-23, vi har tegnet ind her, og de går vi ind på en dagsvisning, så kan vi også se, så er der et antal små kanaler, der går ned her også. Inde i. Godt. Vi går ud og kigger på et par trading eksempler, hvis I er med på det. Hvis I er med på det. Vi har 10 minutter tilbage, så hvis I sidder og brænder ind med spørgsmål, så begynder at gøre dem klar, så vi kan skudt dem af. Men vi starter her med en Vestas trade, som vi har lagt op her. Den er fra slutningen af sidste år. Nej. Jo, den er fra slutningen af sidste år, for vi går jo ind i 24. Jeg var blevet lige forvirret et kort øjeblik her. Det vi gjorde, og det her det er eksempler på trade, som vi tog sidste år. Det vi gjorde her, var, at vi havde identificeret en aktie, som var i bull trend, for vi lavede nemlig higher lows på aktien her, og vi var over vores moving averages. Og på det her tidspunkt, der bliver jeg gjort opmærksom på den på den dag her omkring, hvor vi har lige her omkring, der sidder jeg og laver analysen, sikkert en onsdag eller en lørdag. Og det jeg finder ud af, at vi har en supportlinje under os, der ligger her. Og vi har så et par resistance linjer, der ligger over os, hvor den nok vil vende. Så vi sætter handlen op som en retest, altså en S-curve handel. Vi vil have, den vender herfra. Så vi sætter den op. Og jeg tror, vi lægger entry ud fra toppen af de her væger og den her krop her. Og der er højst sandsynligt også noget linje, der passer herover til omkring 182,64, som vi kan se over til højre. Der sætter jeg min købsordre. Mit stop loss, det ligger jeg vel langt nede på den her, og det kan jeg faktisk ikke huske, hvorfor jeg ligger den så langt nede. Men man kunne sagtens argumentere for, at jeg kunne have lagt mit stop loss under 200 MA, altså hernede. Under 50 EMA, altså hernede, eller under 100 EMA hernede også. Jo flere gode supports vi har imellem vores købskurs og vores stop loss, jo bedre er det. Så det her det er en meget konservativ swing trade på Vestas, jeg tager her. Og det vi så gør er, vi bliver penget ind præcis der, vi gerne vil ind. Vægen den er lige en snas under, men ikke noget, det betyder noget. Og så bevæger aktien sig stille og roligt opad. Og så går den noget tid, og så begynder vi at flytte stop loss. Og vi bruger så i det her tilfælde den flytte stop loss regel, der hedder S-curve-reglen. Og det er simpelthen, I ser, vi har vores S-curves her, som vi taler om. Vi har en S-curve her, en lille en der. Her har vi en. Og så her har vi den, vi kommer ind på. Og så kører den op, og i samme øjeblik, den kører så langt op, så er vores tanke, hvis aktierne kommer under den S-curve, så er vores analyse gået galt, og så bliver vi bearish.
Ergo, så flytter vi vores stop loss herop. Og så lige pludselig, så fra at kunne miste et helt R, hvis vi bliver stoppet ud, så kan vi nu kun miste 0,1 R. Og det er jo meget bedre. Nu er vi allerede i gang, altså på nuværende tidspunkt i min bog har vi allerede vundet, for nu kan vi ikke miste et helt R. Og hvis vi er succesfulde 50-50 af tiden, eller 50% af tiden, så er det jo så lidt, vi taber på den her, at vi behøver kun at tage tilsvarende lidt i gevinst, før det giver mening. Nå, aktien den fortsætter opad, den laver en ny S-curve her, og da den skyder ud herfra, der fylder vi stop loss herop. Nu er vi på den anden side af den grønne linje. Det er lige før, vi hiver champagne ud af køleskabet og propper den, eller propper den, for nu kan vi ikke tabe på den her handel. Så nu kan vi i princippet sætte vores profit taker herop og skride fra den, og så bare lave noget andet i de dage, de uger og måneder, til at komme derop. Aktien den hopper op til resistance. Prøv at se det. Op til resistance og vender. Og det var så her, vi burde have taget noget profit. Det gjorde vi ikke. Den kommer herned. Vi flytter vores stop loss. Jeg havde nok, i virkeligheden, så skulle vi nok have ventet til den tur og tog turen op. Så enten det, der er sket her, er enten, så vil den, jeg kan ikke huske, hvad der er sket, enten den har ligget her et stykke tid og stoppet os ud, eller også har den presset igennem, og hvis den presser igennem, så har vi flyttet vores stop loss herop. Og på et tidspunkt har vi taget vores profit. Så det er sådan, vi handlede Vestas tilbage i vinteren 23. Vi tager et eksempel mere, og igen, har I spørgsmål, så stiller I dem. Det kunne være, hvorfor gør du det? Eller kan du ikke sige noget mere om det? Ja, vi har lige gennemgået Vestas her. Lad os tage den her Netflix-handel, som vi tog også hen over nytåret 23-24. Vi kan se, at trenden den er bullish. Den har været meget bullish. Vi var hernede ved regnskabet, ikke også? Her midt i oktober. Her vender trenden også i den grad kæmpe hop op. Og på grund af, at vi har de her kæmpe hop, så handler vi aldrig, vi har aldrig vores swing trades over regnskab. Fordi vi aner ikke, om det gaber op og ned. Så det er altså en anden ting, som vi ikke har fornemt nu. Vi holder aldrig de her over regnskab. Aktien den er bullish. Vi kunne meget vel have taget en bullish handel her og taget en masse penge på den. Vi laver en S-curve ved resistance. Prøv at se, hvordan det bare virker. Kunne have tegnet på den top herovre. Ikke? Den retester, og på et tidspunkt, så bliver jeg gjort opmærksom på den, så laver vi analysen af den her aktie, eller den her trade. Og det gør vi jo så på det her lys her. Og siger, det er fint. Vi er over den her resistance-linje, og før var det en resistance, nu er det jo en support-linje. Så jeg lægger mit entry lige en snas over resistance-linjen, eller support-linjen, og det gør jeg, kigger på vægen herovre, hvor er den, og så er det lige over den, jeg lægger min købspris. Stop loss ligger jeg under den her S-curve, vi har her. En lille bitte S-curve. Normalt skal vi have to røde lys i, men jeg tror, jeg var inde på en kortere tidshorisont at vurdere, at den her den var god nok, og så lagde jeg den hernede. Her ligger stop loss. Vi bliver pinget ind på den dag her, og de næste 2 dage, der er vi jo så nede. Jeg flytter ikke mit stop loss endnu. Så det, der kan ske nu, er, at enten så fortsætter aktien opad, og så begynder jeg at flytte stop loss, som jeg viser jer stille og roligt før. Eller også så penger den ud og penger ud, og så sælger den af og stopper mig ud, og så mister jeg et R. Og det er jo det, jeg er klar til. Det napper lidt, men det er okay. Jeg kan vinde det igen på næste halv. Giv mig lige et A, hvis måden at handle på pludselig, eller det giver mening i forhold til det, vi har anskuet før. Giv mig et B, hvis I kan se, at det godt kan nappe lidt, når nu vi bliver stoppet ud. Og giv mig et C, hvis det overhovedet giver mening for jer, den her aktive måde at være i markedet på. For det er nemlig også, altså det kræver noget tid, det her, ikke også? Og især godt, hvis man har tabt et par handler i træk, så begynder det at snappe lidt, og så træls. Sådan der. Det var de to eksempler, jeg forberedte. I morgen, der bliver det vildt. For der skal vi jo ind og kigge på den 10MA-strategi, jeg talte om før. Så, i morgen,
Der skal vi ud og kigge på candlesticks og give en forståelse for de her candlesticks og lære at læse markedet ud for candlesticks. Fordi vi giver super meget information om, hvad er stemningen på markedet. Så vil vi undervise, eller vil jeg undervise i 10 EMA-strategien. Det er en super simpel strategi, som ikke har noget at gøre med køb, når vi kommer ned til 10 EMA, som vi talte om før. Det var også en god, simpel strategi. Men det her, det er sådan en god en strategi, som vi, det er han, hvor vores amerikanske kollega er, ham som ejer Realer Trading i USA, ham der startede Realer Trading i USA, han daytrader kun 10 EMA-strategien på Tesla. En aktie, en strategi, laver ikke andet. Max to handler på dagen, ofte ingen. Han tjener millioner på det. Han er også ret god til det. Gjort det her over 12 år. Men den strategi, der underviser i morgen, det bliver pissegodt. Så bruger vi en masse tid på backtrading. Så går vi ud og viser jer, hvordan vi finder de her trades, anvender den tekniske analyse, som vi har undervist i dag og i morgen, på de her trades og se, hvordan vi flytter stoppen over os og alle de her ting, mens vi tager dem lys for lys derude, som om at markedet bevæger sig. Det bliver super godt. Så slutter vi af med at snakke om tradingplan og journalen, to af vores vigtigste redskaber til at holde os på dydens smalle sti og sikre os, at vi ikke bliver grebet af FOMO eller af frygten for at miste penge. Og så er der selvfølgelig afslutning af spørgsmål og en hel masse reklame for Realer Tradings fællesskab og alle vores andre gode aktiviteter. Er det noget, vi kan aftale? Er det, vi skal gøre i morgen? Giver det mening? Eller vil I hellere noget andet? Det er det, der I får i morgen i hvert fald. Så jeg glæder mig. Altså, kan I se, vi bygger stille og roligt kursus op til at kulminere i morgen med backtrading i særdeleshed, som gerne skulle være sådan i den her... Hvor I kan se tingene til virke derude. Det er i hvert fald, det plejer at være. Det er det, det plejer. Fedt nok. Som Henrik siger, det er faktisk den bedste del af hele kursus. Det er rigtigt. Men man får ikke noget ud af at komme til backtrading, hvis ikke man har været ind over det andet. Og når I nu kommer til slutningen i morgen, så vil I kunne gå ud, og så ser I de her backtrading-videoer, vi lægger op i ny og næ, for når vi har haft backtrading med medlemmerne. Og så kan I se dem med en helt anden lys, for I forstår jo de strategier, vi anvender derude. Godt. Klokken den er 21:30. Det er jo nu, jeg har lovet jer, at vi skal stoppe. Så det gør jeg. Vi ses i morgen i den her lille sluttede flok klokken 20. Samme link. I finder optagelsen af i dag ude på både ude på YouTube, men også inde på jeres kursus, ind på dashboard, ind på kursusdagen, og der vil det ligge for evigt, vi skal finde. Og så vil jeg sige tak, fordi I var her i aften. Vi ses i morgen. Jeg glæder mig allerede.